Hvordan leve frimodig i denne tid? Lad mig bare få lov at læse et enkelt vers for dig fra 2. Timotheus 1. Jeg har læst det før i dag, eller i denne helgen. Skam dig da ikke over vidnesbyrdet om vor Herre, og heller ikke over mig, som er fange for hans skyld, men bær lidelserne for evangeliet du også, i den kraft Gud giver. Du har sikkert været med til det for mange år siden, på søndagsskolen og synge med fuld hals, våg og stå som Daniel. Eller jeg vil ligne Daniel, og så lad jentene synge, jeg vil ligne Ruth. Og når vi sang af fuld kraft og fuld hals, så hentede det vel, at vi kendte os vældig frimodige, tror jeg. Og var vældig indstillet på, ja, vi skulle være akkurat som Daniel. Så blev vi voksne, og så hentede det nok, at sangen den stilnet, og at det blev nok så mye lavere profil end en høj søndagsskoleprofil. Det var ikke så enkelt i praksis. Og der er vi alle udfordret. Hvordan kan jeg leve ud min kristentro med frimodighed i en tid som denne? Jeg har lyst til at sige lidt, før jeg begynder at snakke om det konkrete. 3 ting, som du og jeg trænger at have med os, når vi skal tænke på frimodigheden i denne tid. For det første, du og jeg lever ikke i en speciel tid. Det tror vi gør, for vi er så korte i hukommelsen, når det gælder historien. Vi er så snævre i perspektivet. Og så tror vi alle sammen, at vores tid er noget helt specielt, og at sådan har mennesker bestemt aldrig haft det før. Og du tager naturligvis aldeles fejl. For til alle tider, så har det været tøft at være en kristen. Til alle tider, så har det kostet at bekende Jesu navn. Det er ikke noget nyt. Du tilhører ikke nogen speciel generation i den sammenhæng. Og være en kristen, det var tøft for Paulus. Det var tøft for Timotheus. Det var tøft for Martin Luther. Det var tøft for Hans Nielsen Hauge. Det er tøft for dig og mig. Men ikke gå rundt og tænk, at denne tiden er helt anderledes end alle andre tider. Det er den på en måde, for alle tider er originale. Men husk, når folk har levet forfra, så har de om igen oplevet, at nu er vi i den sidste tid. Så ille som det er nu, har det aldrig været før. Og så gik tiden, og så kom man videre. Jeg har ofte tænkt på det i Kongsvinger, hvor jeg startede min tjeneste i 1968 i Indre Missionen. Så havde de oplevet Jesu genkomst. Det høres rart ud, men nu skal du få historien. Det var under krigen. Og tænk på årene før 1940-45, den stemning, som var i Europa, etter hvert som herr Hitler og Mussolini de udfoldede sig. Jeg er helt sikker på, at man oplevede det mindst lige dramatisk, som vi oplever både Midtøsten og Ukraine i dag. Det var ganske mørkt, og der var mye forkyndelse om Herrens genkomst. Og så stod en kendt indremisjonsforkynder, han var kretssekretær i Trøndelag, han hed Christian Nadheim. Han var lang, han var mørk og stod sikkert i svart dress, havde store mørke øjenbryn, og han prægte om Herrens genkomst, og bedehuset var sprængfuldt, der var vækkelse i luften. Kongsvinger bedehus, det står der fortsat, er et stort gammelt bedehus med høje vinduer, sådan som dette, og med lange gardiner, rullegardiner, akkurat som det. Og man havde rullet ned alle gardiner, når der var så tjukt med folk, at de ikke bare fyldte alle bænkene, men de stod langs væggene. Og Christian Nadheim, han lagde på om Herrens genkomst, og midt i prækenen, så bøjede han sig ud over prækestolen, og så råbte han, se, han kommer! Og i det samme var der en, som kom bort i en rullegardin, så den for op med en smæld, og hele forsamlingen rejste sig. Nå kom han. Ja, det var rullegardinen, det var ikke Herren. Men de snakkede om det, det satt i dem som noget, de aldrig glemte, for de havde oplevet Herrens genkomst næsten. Og det havde været utrolig stærkt, naturligvis. Vi har forskellige tider, men jeg tror, det er nyttigt at ruste sig med den tanken. Vi er ikke så specielle, hvad tiden angår, andet end at masser af troende mennesker før os har oplevet mindst lige store spændinger og mindst lige dramatiske begivenheder og kendt på den samme stemning. Hvad ender dette med? Hvor går dette hen? Er vi ret på grænsen af Herrens genkomst? Det var en kendt pinseven, Sverre Kornmo, som skal have sagt det, at han var så sikker på, at Herren kom igen, før han døde, at han skulle spise sin hat på det. Jeg tror heldigvis, han døde, før han begyndte at spise hatten. Men det siger noget om både stærk forventning og om noget, som har gentaget sig generation efter generation. Og naturligvis er vi nærmere Jesu genkomst i dag end nogen gang før.
Men samtidig regn med, at generation etter generation har opplevd mye av den samme undergangsstemning, mye av den samme spenning, som du og jeg oplever. Vi er ikke så spesielle som vi tror. Og det gjør også, vi bør ikke tenke at vi liksom må ha en helt spesiell frimodighet i denne tid. Ja, det er tøft å være kristen i Norge anno 2024. Men det var det altså i 1796 også, når Herren møtte Hans Nielsen Hauge. Og allikevel så lot han seg bruke av Herren inn i den tid med den frimodighet Herren ga ham. Derfor, i det vi lever i en tid som ikke er så annerledes enn mange andre, så har jeg lyst til å si for det andre, Gud er akkurat den samme i dag som han var i 1796. Gud er akkurat den samme i dag som han var i 1940. Gud er akkurat den samme som han var i 1517, når Luther slo opp sine teser, og i 1520 når han sto foran keiseren og den pavelige utsending i Worms. Gud har ikke forandret seg. Det betyr Gud er like mektig, han er like sterk, han er like nærværende, og han har like full kontroll i dag som han hadde den gang. Han har ikke mistet kontrollen et sekund. Også nå er det Herren som styrer når det kommer til alt. Vi ser ikke igjennom, vi er ikke i stand til å fortelle hvordan, men Gud er på tronen, og Gud har makten. Og hva betyr det? At dine og mine muligheter for frimodighet er akkurat like store som Paulus sine, som Hans Nielsen Hauge sine, som Luther sine. For Herren er nær, Hans ånd er virksom, og han kan det samme i dag, som han kunne i forrige generasjon og 20 generasjoner siden. Vi har så lett for å tenke at ja, med oss er det noe spesielt, og nå er det spesielt vanskelig, og derfor er det også spesielt vanskelig å være frimodig. Hold opp og tenk det, min venn, og hold opp med å synes synd på deg selv som lever i denne tid. Gud har kontrollen. Guds kraft er til stede. Alt er mulig, fordi Den hellige ånd er her. Og det betyr, i stedet for å synes synd på oss selv, begynn å tenke, hvilke muligheter har vi i denne tid? Ja, det er mye som er blitt annerledes enn vi tenkte. Ja, det er mye også i kirker og bedehus som er blitt annerledes enn vi tenkte. Det er mye vi bedrøves over, det er mye vi skulle ønske var annerledes. Men det er ingen grunn til å ha vondt av hverken deg eller meg. Det er ikke oss det er synd på. Det er alle dem som løper mot fortapelsen uten Gud og uten håp. Det er dem det er synd på. Det er de som du skal ha vondt av, og det er dem vi er kalt til å nå. Og så enda en tanke. Det ufattelige at Gud har utvalgt nettopp deg til å leve i denne tiden. Nei, han vet hva han gjør. Og det betyr, når jeg ser ut over denne forsamling, det er ikke tilfeldig at du og jeg er her. Også vi er en del av Guds plan. Og Hans Nielsen Hauge var en bondegutt fra Rolfsøy, en ganske alminnelig gutt, og slik var de opp igjennom de mange vitner. De hadde en fødsel som alle andre barn, de vokste opp, og så de seg selv inn i en tid, og Gud fikk bruke dem. Du er helt sikkert utvalgt til nettopp å være Guds barn i denne tid, fordi Gud har tanker om å bruke deg. Han ønsker å fylle deg, han ønsker å prege deg, og han ønsker gjennom deg å nå de omgivelser du ferdes iblant. Jeg fikk lov til i 9 år å være sogneprest i Ski, rett utenfor Oslo. En fantastisk tid. En prest har utrolige muligheter, og det var fryktelig gøy å få lov å oppleve det. Men samtidig så visste jeg jo, i en menighet hvor der bodde 11 000 mennesker, jeg hadde ikke en sjans til å nå 11 000 mennesker. Jeg kunne nå dem som satt i kirken og noen til. Men de som satt i kirken hadde alle sine sammenhenger der de bodde, der de jobbet, der de møtte mennesker. Og så betydde det, kunne jeg få lov å inspirere dem, så hadde de noe å gå med, og så nådde de mennesker som jeg aldri nådde. Jeg hadde en herlig venn, han er hjemme hos Herren. Han var et frimodig kristen menneske, med et sprudlende humør, riktig et sånn overskuddsmenneske. Og Bjørn, det var nydelig å møte ham, og vite at han var plassert midt i en viktig jobbsituasjon i Oslo. Stort firma med masser av folk, for han kunne ikke la være med å vitne om hvem han var. Det strålte av ham, og han bar med seg et hverdagsvitnesbyrd. Nei, folk ble ikke frelst en masse, det var ikke det, men han var med til å representere Jesus inn i den virkelighet hvor han ferdes, og kunne få lov å bære vitnesbyrd til mennesker som jeg ikke hadde sjanser for å vitne for. En annen god venn, han lever i beste velgående, han heter Hans Petter Foss.
Det var han, som byggede op Bok- og Mediakæden, og som overtog Lutherstiftelsens bokhandel i Akersgaten i 84, når den holdt på at gå dukken. Jeg fik lov at jobbe tæt på ham i nogle år som forlagschef i Luther Forlag, og det var en utrolig oplevelse. For Hans Petter, han havde fået den nådegave, at han når som helst og hvor som helst til hvem som helst var i stand til at snakke om Jesus. Og folk tog imod og lyttede. Han gik op og snakkede med redaktøren i Dagbladet, og undervejs i samtalen så aflagde han sit vidnesbyrd, og redaktøren satt med tårer i øjnene og lyttede. Det gjorde indtryk. Der er nogen, som har det sådan. Og det er flot at møte sådanne mennesker. Sådan er ikke jeg. Sådan er ikke du heller, kanskje. Men det er jo det herlige. Gud har så mange udgaver, fordi han skal nå så mange mennesker, og fordi der er så mange udfordringer. Og så skal vi ikke være kopier. Det er blevet sagt, at vi fødes som originaler og dør som kopier. Det er ikke Guds vilje i hvert fald. Du er du, og Gud har skabt dig akkurat som dig, fordi han vil bruge dig som den original du er. Nej, du skal ikke dyrke din originalitet negativt på den måde, at du skal gå rundt og vække opmærksomhed om dig selv. Men du skal få lov at vide, der findes en som mig. Og det betyder også, at jeg er ikke nødt til at sammenligne mig med alle de andre for at være som dem. Jeg skal være mig, der hvor Herren har sat mig, med det jeg har fået at tjene med. Og så er det herligt at læse i Efeserbrevets 4. kapitel, vers 7. En hver af os er nåden gitt, eftersom Kristi gave bliver tilmålt. Min ven, det betyder for det første, du har fået nådegave. Herren har udrustet dig til tjeneste. For det andre, du har fået nådegave helt tilpasset din situation, eftersom Kristus har tilmålt hver enkelt sin gave. Ikke to af os er like, og det gør det jo vældig spændende, for det betyder, at i stedet for at konkurrere og sammenligne, så skal vi få lov at udfylde hverandre og tjene med det Gud har givet, der hvor han har sat os. Indover i forsamlingen, udover i familien, i naboskabet, i bygda, på jobben, i skolen, hvor du er, så har han sat dig til at være Kristus repræsentant. Og jeg bliver aldrig færdig med at undres over det ufattelige under, at den evige Gud ikke bare bliver menneske i Marias mors liv og fødes i stallen i Bethlehem, men at han i næste omgang ved den hellige ånd vil fødes, som gamle Brorson synger, herinde i hjertets dybe grund. Og være en kristen, hvad er det for noget? Jo, siger apostlen i Galaterne 2:20, jeg lever ikke længere selv, Kristus lever i mig. Min ven, der hvor du er, der er Jesus. Så sandt han lever i dig. Og det synes jeg er en utrolig tanke, at Gud lader sig bære af små mennesker ud i det samfund, vi lever i. Og så er vi til sammen en stor hær af Kristus bærere og Kristus vitner. For han bor i mig ved sin hellige ånd, og han vil gennem mig åbenbare noget af sin herlighed over for de mennesker, jeg er sat sammen med. Hvordan bevare frimodigheden i denne tid? For det første, vær bevidst, hvem du er, at du er Guds barn, og sørg for at leve ved kraftkilden. Nej, jeg skal ikke komme med noget af mit. Og jeg er så taknemmelig for det. Jeg har et ord i Johannes 3:27, som jeg stadig vender tilbage til, og som jeg lever i og lever af. Det er Johannes døberen, som får høre af disciplene sine, nu går der flere til Jesus end til dig. Og i stedet for at blive sur og misundelig, så svarer han helt vidunderligt. Et menneske kan slet ikke få eller tage, uden at det bliver givet ham fra himlen. Hørte du det? Nej, jeg har ikke noget at give dig, men han har noget at give dig. Og så har han altså valgt små mennesker til at give det til de andre. Gennem dig og mig vil han give sig til mennesker. Du og jeg skal få lov at repræsentere ham, og jeg skal få lov til om igen, dag for dag, at stille mig frem med mine tomme hænder og sige, Herre, vil du bruge mig i dag, så får du give mig det, jeg skal gå med, for jeg har ingenting. Ikke har jeg frimodighed, ikke har jeg kraft, ikke har jeg ord, ikke har jeg noget. Herre, her er jeg. Følg mig, giv mig det, jeg trænger, og så skal jeg gå og være disciple. Jeg synes, beretningen om de 5 brød og 2 fisker er helt vidunderlig. De blev sat til at få dem til at sætte sig ned, og så gik det til Jesus, og så fyldte han hænderne, og så delte de ud det, han havde givet dem. Ikke noget af deres. Det de gav, det var det, han havde givet dem. De havde fået det.
De var hentet ved kraftstationen, alt det de trængte, og så delte de ud det de havde fået. Herren beder dig ikke om at gå, men nu han ikke giver dig først. Derfor at være frimodig i denne tid, det handler om at hente hos Jesus, for at han nu at dele til de andre. Ind til Herren, og ind for ham og sige det til ham: Herre, vil du bruge mig her i bygda, her i familien, her på dette sted, så må du give mig det, jeg skal gå med. For Herre, jeg har ingenting. Jeg er fattig. Mine hænder er tomme af sig selv, men fylder du dem, fylder du mit hjerte og mine hænder og min mund, Herre, så har jeg nu at gå med. Og så har vi heldigvis forskellige opgaver. Hvordan være frimodig i denne tid? Lev ved kraftkilden og find så ud af, hvad som er din opgave og hvad som er din nådegave. Der findes i Norge i dag en Espen Ottesen. Der findes nogle få til, men der er ikke mange af dem. Og det siger mig nu om, at den type nådegave er ikke så mange som bærer. Fantastisk, at han har fået den, og at han tør lade sig bruge på tv og i radio, som han gør, og på den rolige måde repræsenterer evangeliet og kristentroen. Og der er ikke tvivl om, at det betyder noget. Derfor trænger han din og min forbøn, for der skal sandelig nu til at stå midt i den malstrøm og midt i den virvel, som det er. Men det er de færreste, som er kaldt til at stå der. Jeg er så heldig for øjeblikket, at jeg får lov at være midt i en spændende sag. Rita Aasen på Flekkerøya, hun leder Flekkerøy Media. Og vi er i gang med at lage en programserie, som hedder Sandheden Jesus Messias, som nu går på Bedehuskanalen, på Kanal 10 og på Vision Norge. Og for mig er det en glimrende illustration på frimodighed i denne tid. For hvad er det, som sker? Jo, vi er nogle ganske få, som sitter og samtaler om Guds ord, og som bliver taget op og sendt ud på nettet, så mennesker har mulighed til at se og høre og tage imod. Men mens vi sitter og samtaler, så er der 1, 2, 3, 4, som står bag kameraer, som driver med lyd, og som holder på at få dette tekniske til at fungere, slik at disse billeder kan blive lagt ind og sendt ud på tv-kanalen. Og når jeg kommer til Flekkerøya hver gang, så starter det altid med, at vi spiser, for 2 damer på Flekkerøya har taget på sig og sørge for, at der altid er mat til de, som skal drive med tv-optag. Det har de som sin tjeneste. Og så har Rita Aasen, hun har taget kontakt med nogle af sine mange forbedervenner. Og det betyder, at mens vi holder på med tv-optag, så sitter der mindst 20 og ofte mange flere og beder til Gud for optaget, at det må lykkes, og at det må blive slik, som Gud vil, til Guds ære. I dag i Ukraine, så er der nogen, som ligger i frontrækken ud mod russerne og skyder geværer, maskingeværer, raketter og hvad det er, de skyder. Der er nogen, som er i frontlinjen, men bag frontlinjen, så er der et helt netværk af forsyningstropper, som sørger for, at de i frontlinjen har det, de trænger, så de kan fungere efter hensigten. Der er ikke så mange i Guds menighed, som er i frontlinjen i den store sammenhæng. Men der trænges vældig mange i forsyningstroppene bag dem, for at de skal fungere. Derfor er du og jeg kaldt som en del af frimodiggjørelsen af Guds folk i denne tid, til at bede for de andre. Til at bede for dem, som står i første linje. Til at bede for dem, som forkynder, underviser, slik at de kan bære frem et tydeligt budskab til velsignelse for forsamlingen. Og så er der nogen, som har frontlinjetjeneste, og så er der mange, som har forsyningstjeneste. Og det er vigtigt, at forsyningstjenesten fungerer, for ellers går det hele i stå. Uden forsyninger, så er der ingenting, som sker på frontlinjen. Så har du fået en forsyningsopgave, følg den, min ven. Og våg at være tro i den. Og tak Gud for dem, som så har fået den andre opgave, men vær klar over, de kan ingenting, hvis ikke du er der. Vi hænger sammen, ser du. Det er ikke one-man show. Det er ikke snak om, at en aflægger vitnesbyrd. Det er os som Guds folk, som frimodiggjøres og som tjener i denne tid. Og samtidig, hvordan være frimodig i denne tid? Jo, hvor har Gud sat dig? Du bor et bestemt sted på Sundmøre eller på Møre. Du bor i en nabokreds. Du hører til i en familie. Du er der ikke tilfældig. Du er der som dig og som Kristus vidne. Og Herren vil bruge dig netop i den sammenhæng. Jeg er ikke sikker, at du skal præke til tusinder som en Billy Graham. Men tænk, hvor vigtigt det er, at du våger at være
ved evangeliet ind i din lokalsammenhæng, der du står. Allerførst dine nærmeste. En af de ting, som udfordrer mig, og som jeg har bedt Gud om tilgivelse for, det er, at jeg i de første mange år af min tjeneste var så udadrettet, at jeg alt for lite så de 3 små menneskebarn, som stod ret foran mig, og som Gud havde givet mig. Jeg var så optaget af alle de der ute. Jeg har bedt Gud om forladelse, fordi jeg ikke var der mere. Det var tjenesten, som var lagt op sådan, det skal jeg ikke undskylde mig med, for det er klart, jeg kunne have gjort noget med det. Men jeg var så optaget. Og så havde Gud placeret 3 små menneskebarn ret foran mig. Jo, naturligvis gav vi dem Guds ord. 2 af dem blev teologer, 1 af dem er præst, men de burde have fået endda mere tid. Og jeg ser, hvordan Gudene mine tager sig af sine barn, og jeg kender et lille stik, for jeg ved jo, at det er også lidt i en protest mod, at far var for lite til stede, mens de var små. Vi har så let for at se det store, men ser du det små? Du har barnebarn, du har oldebarn, du har barn i bedehussammenhængen, søndagsskolen, og så, hvem skal tage sig af disse små? Vi er så optaget af at være frimodige over for de voksne, men kære tid, det begynder med barnet. Og kanskje Herren gav dig frimodighed netop i den sammenhæng, at det var der din tjeneste lå. Hvor er min frimodighedsarena? Nej, det er ikke sikkert, du skal skrive i avisen. Det er ikke sikkert, at du skal på nyhederne som Esben Ottesen. Men kanskje der er nogle små i din nærhed, som du skal være med og tjene med evangeliet. Og jeg havde sidste helg besøg af et af mine barnebarn. Han bor i Oslo, han er 21. Han havde masser af spørgsmål til farfar. Vi snakkede om hans fremtidsvej, hvad han skulle bruge livet til, og hvordan han skulle fortjene Jesus. Og jeg prøvede at give ham input. Ja, fantastisk. Så får jeg lov at bruge min frimodighed over for en, som er på startstreken, og så kan jeg være med at påvirke på den måde. Vi har så let for at overse de muligheder, som ligger lige for. Gud ønsker at bruge dig. Han ønsker at frimodiggjøre dig. Men i stedet for at bruge en masse adrenalin på at skælde ud på biskopper og præster, du ikke er enig i, åbne øjnene og se, Herre, hvordan kan jeg tjene i denne sammenhæng? Vi fik lov til i 9 år at være præstefolk i Krokstad og Ski. Og vi flyttede ind i en utrolig præstegård fra 1771 med 520 kvadratmeters boplads, så vi fik så vidt plads, min kone og jeg. Vi var helt enige om, at dette er en tjenestemulighed. Så min kone drog på loppemarkedet og på genbrugsbutikker og fyldte hele huset med møbler og tallerkener og bestik. Og så sagde vi til alle foreninger i Ski og Krokstad, hjertelig velkommen i præstegården. Vi havde inde om Rotary, vi havde inde om Frimurerne, vi havde Bondekvindelaget, vi havde Historielaget, vi havde naturligvis missionsforeningene. Og jeg sagde til ordføreren, får du gæster, som du gerne vil vise præstegården og Krokstad Kirke, bare kom. Og dermed kom han gang på gang med en bus fuld, og de fik kaffe i præstegården. Og det gav os nogle utrolige muligheder til at aflægge et vidnesbyrd. Min kone sagde, kan ikke vi invitere gæster på adventsfrokost? Og folk blev vældig forskrækket, at præsten ringte og sagde, kan ikke der komme og drikke kaffe hos os, når på andre søndag i advent klokken 9? Klokken 9 om morgenen på en søndag. Men jeg oplevede bare én gang, at nogen sagde nej, og det var på grund af ungerne. Det var troende, og det var vantro. Det var folk, som aldrig gik i kirke. Og så drak de kaffe hos præsten. Og når de var færdige med at drikke kaffe, og præsten skulle i kirke, så syntes de for skams skyld, at de måtte gå med. Ja, det var muligheder, Gud gav os netop i den situation, ud fra det, som lå til rette. Og det krævede ikke så mye frimodighed at invitere folk på kaffe. Og du ved, når de først kom, så var det jo helt naturligt, at vi sang en adventssalme, og at jeg læste dagens evangelium og bar en bøn. Og så drak vi kaffe og koste os, og fik kontakt med mennesker, som aldrig havde været i præstegården, og som aldrig gik i kirken. Og de kom med glæde. Du og jeg kan ikke tvinge folk til omvendelse, men vi kan være med til at give dem en god oplevelse af, at vi vil dem vel. Og jeg tænker, der har du opgaven, min ven. Paulus taler om dette med at tale venligt og vise respekt. Jeg nævnte det før i dag. Det du og jeg skal, det er ikke at slå folk i hovedet med evangeliet. Det er ikke at give folk et raseriudbrud, fordi vi er uenige med dem. Men det er at række ud en hånd og møte dem med venlighed. I 2011 kom der en ny bibeloversættelse. Vi havde hyggelige naboer på begge sider, som ikke bekendte troen.
Vi inviterede dem ind til en førjuls kop kaffe for at ønske dem god jul. Og så spurgte jeg, er det interesseret i at få den nye bibeloversættelsen? Ja, det var det. Og så gik de hjem med hver sin bibel. Det kostede svært lite, bortset fra de kroner, biblerne kostede. Men det var en måde at markere på, hvem vi var, og hvad vi gerne ville dem. Hvad de gjorde med de bibler, det ved ikke jeg, men vi fik lov at række dem Guds ord. Nu med at se de små muligheder, våge at være til stede. Har du et hjem, har du en kaffekop? Jeg er helt sikker på, at der er nogen i din nærhed, som ville sætte pris på at blive inviteret ind til en kop kaffe. Og hensigten er ikke at holde lange prædikener for dem og tyne dem til, at nu må du tro på Jesus. Men vi bygger broer, vi bygger relationer, og det ligger til rette, det åbner for, at du kan få lov at bruge den frimodighed, den Herren giver dig, den dag situationen er der, og du pludselig får lov at opleve, at de beder om hjælp. Jeg kan ikke frelse nogen, det kan ikke du heller. Men jeg kan få lov at stille mig til rådighed for den almægtige, og vite også i dag, trænges der altid venlighed, medmenneskelighed, og på den måde et vidnesbyrd om Jesus. Midt i det enkle. Vi gør det ofte så vanskeligt. Og vi ser os selv stående på torget og skulle præke til hele byen. Det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om at være til stede i dit eget hjem over for dine nærmeste. Det drejer sig om at være til stede i dit naboskab. Det drejer sig om at være til stede i de fora og de arenaer, som åbner sig i yrkes, nabo, vennesammenhæng, der hvor du bor. Jeg kan få lov til hver år til jul at gå ind til naboen og give dem en blomst og ønske dem god jul. Og du kan spørge, hvad er vitsen med det? Men de ved, hvem jeg er. Og så er jeg med til på den måde at vise dem venlighed. Og kanskje en dag en åben dør. Gud arbejder på så mange måder. Vi gør det ofte så vanskeligt. Og vi gør det ofte så uoverstigeligt. Se mulighederne der Gud har sat dig med det du har fået. Og så har du dine udvær, dine gaver, dine muligheder. Jeg oplevede det vældig spændende at komme tilbage til Grimstad i 2007 og komme ind på bedehuset. For der var der en kar, som drev sammen med en stor gruppe karer, som ikke bekendte troen, så drev de og bygget modelskib, kirkeskib. Og havde det vældig interessant, men han sørgede for hver eneste gang, de var sammen, når de spiste niste, og læse kommende søndags tekst. Enkelt og greit. Og så samtalte de, og så jobbede de videre med sine skib. Og på den måten fik han aflagt et vidnesbyrd. Jeg var på tur en tirsdag i pensionistarbejde. Vi var en plads i Grimstad-området, og jeg gik sammen med en dame, og vi kom i samtale, og jeg spurgte hende, hvordan er du kommet ind i denne sammenhæng? Nej, hun og manden var begge to optaget af hobbyarbejde og syntes, det var så gøjt med træskæring. Og så havde bedehuset startet et kurs i træskæring. Hun havde aldrig været på et bedehus, men dette var spændende. I dag sidder hun fast på mine bibeltimer i Nordkirken og lytter, og har meldt sig ind i foreningen og er med. Det begyndte med nu så praktisk som træskæring, med at gå på tur, og så blev det nu mere. Ud af det vokste en situation, hvor hun åbnede sig for forkyndelse. Der er nu med at bruge mulighederne der du er. Hvordan kan vi bevare frimodigheden, min ven? Din opgave er ikke at sende ubehagelige sms'er til mennesker, du er enig i. Din opgave er ikke at skælde ud dem, som ikke mener det samme som dig. Din opgave er på Jesu vegne at række ud en hånd og sige, du er elsket, du også. Du er værdifuld. Du betyder noget. Jeg har set dig. Og vi hører så ofte om det i dag. Mennesker, som føler sig oversat. Du kan være med til at se nogle af dem, de andre går forbi. Og du kan være med til at række dem en hånd, og på den måde åbne for evangeliet. Der var nogen, som åbnede hjemmet sit. Der var nogen, som stillede op. I Grimstad har vi en missionsmenighed i missionsforbundet, som gør en kæmpe job med hver uge at sørge for mat til dem, som ikke kommer til rette med alkoholen eller med stofferne, og som langt på vej lever på udsiden af samfundet. De dækker bord for dem, de serverer mad for dem. De præker ikke så mye med ord, men de præker vældig praktisk med handling og vældig højligt. Og de, som sitter der, er ikke i tvivl om, hvad det drejer sig om. Frimodighed i en anden tid. Ikke
tager model af dig til at skulle være et eller andet deroppe. Våg at være der du er, som den du er, og stille dig til rådighed for den levende Jesus. Og så vil han bruge dig. Mye mere, end du er klar over. Og derfor gå frimodig og lad Gud få lov at udnytte også dine ressourcer til velsignelse, der han har sat dig. Herre Jesus, vi takker dig, fordi du bruger små mennesker, almindelige mennesker i din tjeneste. Det var fiskere og toldere, du kaldte. Herre, hjælp os til at se det, at du er ikke optaget af de store, af de fine, af de kloge, men herre, du bruger ganske almindelige mennesker i din tjeneste. Giv os mod til at være ved os selv, som dine, der du har sat os. Giv os øjne til at se mulighederne, hjerter, som er åbne mod mennesker, venlighed, som rækker ud en hånd, og hjælp os til, Herre, at omsætte den frimodighed, du giver os, slik at mennesker kan blive velsignet gennem vort liv og vort tjeneste. Det beder vi om i Jesu navn. Amen.